jeg hedder Simon, jeg arbejder med lys herinde på Hirsbrunn, og så kom jeg til at se et meget smukt billede, som jeg synes minder om et smukt sommernat, og måske også noget lys, man kunne se i billederne herinde. Den her sommernat, midt om natten, hvor de her skyer, natlysende skyer, lige pludselig begynder at lyse på himlen. Det er ikke normale skyer, der hænger der. De ligger i 80 km højde, og man ved stadig ikke, hvorfor de er der. Og sådan en lysnørd som mig elsker at se sådan nogle ting og gå på opdagelse i det. Både her, men også om natten selv derhjemme. Det sjove er, at man rent faktisk her, det her billede, det er fra 1888. Og på det tidspunkt er der også nogen, der er blevet lidt opmærksomme på de her skyer og malet dem. Så jeg er ret sikker på, at ham, der har malet det her billede, han har også været en meget stor lysnørd, eller kan man sige passioneret lysmenneske, ligesom jeg selv er. Der er også en masse nuancer her for de her meget blå og kolde toner, der går over i nogle lidt varmere toner, som man ikke godt selv kan scanne midt om natten. Der er en lille sø dernede, der bliver lyst op meget, meget sart. Selvom solen er gået ned for længe siden, så bliver landskabet lige pludselig malet op på en anden måde. Der er ligesom en magisk duft over landskabet, der er nede under. Det er ikke helt sort, det er kun skygge. Der er en lille smule grønt i det. Og det er en lille smule støvet i tonerne, som om der lå en lille, meget tynd mosekronebryg i det. Så man kan også dufte det landskab, det kommer fra. Der er enormt meget ro i det her billede, og sådan danske landskabsro. Det kunne nok ikke gøres mange andre steder i verden. Det er lidt unikt ved det danske landskab, den enkelhed, der er i det. Det synes jeg også er magisk. Så jeg synes bare, I skulle gå ombord i det her billede og forestille jer den her romantiske sommernat, og så trække jer selv ind i det.